Det du befinder dig i er det, vi kalder idéværket, som er min kone og jeres lille iværksættereventyr. Her foran mig ser jeg et keramikværksted, som min kone driver, og som bliver brugt af en 300-400 lokale. Det er ikke noget, man kan bruge, hvis man lejer sig ind, for man skal lige have en introduktion til det, og man skal jo brænde og så videre. Men der er et dejligt kreativt liv. Ovenpå det har vi bygget det ene udlejningsværelse, et lille luksusværelse med egen tagterrasse. Ved siden af keramikværkstedet har vi en lille iscafé, hvor man kan købe håndlavede ispinde i høj kvalitet, som vi laver herinde bagved. Eller en kop kaffe eller noget økosaft, vi også laver. Oven på det, der ligger der en shelter, gode madrasser, men simpel overnatning selvfølgelig, for det er jo et shelter. Så uopvarmet shelter med lys og strøm. Uanset hvad for et af dem man lejer, så kan man bruge vores lille bålplads, hvor man kan lave bålmad. Eller man kan bruge vores lille køkken herovre. Inde i det her telt, der er der et udekøkken med 2 griller, kogeplade, ovn, køleskab og fryser og diverse køkkenting. Og så kan man sidde herinde, hvis det skulle være dårligt vejr. Når man så står op om morgenen, jamen, så kan man gå ind og lave sig en kop kaffe, drikke en økosaft eller spise en af vores fantastiske håndlavede is. Der er selvfølgelig også toilet og bad med til udlejningen. Den finder I ved at gå herind i hjørnet. Og så åbner vi her, og så har vi ellers et lille hyggeligt toilet og bad, som man kan bruge frit. Når man bor her, så har man selvfølgelig adgang til at gå en tur rundt på friland, hvilket er super hyggeligt. Og der er kun 10 km til de nærmeste strande.